Hej alle sammen, Mathilde Mørum her. Jeg er her med tredje episode af Karrieremoden med Red Star Belgrade. Og det var så ikke Red Star Belgrade, men det var det, du ved, jeg troede det var. Men det var det ikke. Det var Red Star FC, tror jeg var det hed. Og vi er her, hvor jeg har nogle flere spillere, jeg gerne vil kigge på, som jeg har købt i tidligere karrieremodes. Blandt andet Onyekuro, Mathias De Ligt. Begge de to spillere, de kan blive 85 rated. Og så Mbappé. Ham har vi allerede taget, ikke? Ham tog vi i sidste episode. Gjorde vi det? Gjorde vi ikke? Jo. Okay, og Zakaria. Han er virkelig ikke god til at skyde. Sådan virkelig ikke god til at skyde. Men han er god på midtbanen. Og så til sidst. Sviler. Nå ja. Og til allersidst. Der var han. Sådan. Han kan blive 84 om der. Okay. Så nu kan jeg lige sige dem, hvor godt potential de har. Han er 83, men I ved, man kan bruge træning, og så bliver de endnu bedre end deres potential. De kan godt komme over. For eksempel, han har 83 potential, men han kan godt blive bedre end 83, hvis han både spiller godt, og jeg træner ham. Så han kan blive 89, hvis jeg nu har lyst. Okay. Så men jeg siger bare deres potential. 83, 85, 85, 85, 89, 84. Det er ikke dårligt. Og så er der ikke nogen af dem, der er særlig gamle. Så I ved, jeg tænker mig at komme ind i kampene. Og så kan I se højdepunkterne fra nogle af de kampe, jeg spiller. Jeg har tænkt mig at spille mere end én kamp. Jeg ved ikke lige, hvor mange jeg spiller den her episode. Gætter på bare en to kampe eller noget. Men ja, I ser højdepunkterne fra den kamp nu her.
Er du gal, mand? Et frispark, der lige kom der. Det første frisparksmål. Easy. Vent. Åh, god, jeg tror, du står Fernando Torres. Som din agent er det min opgave fremover at holde øje med muligheden for at skaffe dig et landstrænerjob ved siden af dit arbejde for din klub. I takt med, at du begynder at gøre opmærksom på dig selv i de kommende måneder, vil forskellige nationale fodboldforbund samtidig være på jagt efter nye træner, så det er vigtigt, at du gør det godt, så du tiltrækker interesse. Du bør i denne sammenhæng holde dig for øje, at din ligas og klubs anseelse er meget afgørende for, hvilket landshold, der vil overveje at ansætte dig. Okidoki. Ja. Så ser du som om vi er nået til nogle kamp. Det passer meget godt med. Så kan jeg spille den kamp. Og så kan vi køre transfervindue ned til den der kamp. Og så slutter vi der. Så ja. Jeg spiller den her kamp og viser højdepunkter. Nu. Er du gal, mand? Det var alligevel tæt. Det kom alligevel. Eller det var ikke tæt, men du ved, det var tæt på, at de fik scoret der til sidst. Jeg kunne virkelig godt mærke, at jeg manglede to mand. Da jeg manglede en mand, så var jeg sådan lidt, ja, det kan jeg spille videre på. Men da jeg manglede to, det kunne virkelig mærkes. Der var begge to. Han har karantæne i 1-2 kamp. Okay. Og vi fik nogle flere money. Og ja, jeg kom til at lave en fejl. Vi havde kun kommet helt derned, hvis vi var røget ud. Nu hvor vi stadig er med, så bliver vi nødt til at stoppe her. Så
Lad os fortsætte fremad og se om der er noget. Det er der. Transporttilbud og en talent færdig, der er færdig med at lede i Norge. Det var godt for dig. Den her fyr, 33-årig målmand. Og jeg har med, vi gerne af med. Kan vi sige 5,75 i stedet for? Det havde ikke været dårligt. Træner, jeg vil virkelig gerne sove næste kamp. Jeg føler mig ikke helt skarp og kunne godt bruge lidt hvile. Okidoki. Okay, Kylian Mbappé. Rapport på ham, den er færdig. Okidoki. Vi har 3 millioner. Mbappé det. Spiller for en topklub. Vi skal byde mellem 5 millioner og 5,9 for at få ham. Trist. Vi beholder ham på ønskesedlen, fordi vi har nok tænkt os at prøve at købe ham, når vi har fået nogle flere penge. Hvilket vi får, hvis vi vinder den her turnering. Så ja, vi kan måske vinde den i næste episode, der kan vi måske vinde den. Fordi så der er det semifinalen, og så ligger finalen et sted her måske. Men det var i hvert fald det for den her episode. Vi ses næste gang. Hej hej!